Velkommen til den her video. Vi skal spille noget Train Simulator 5 selvfølgelig. Okay. Allerførst inden vi går i gang, så kan I lige se hvor mange tog jeg har. Jeg har ikke brugt så mange, men jeg har bare brugt lidt. Så jeg spiller bare en på Frankfurt-flotte. Og en food, så kan jeg sgu ikke lige huske, om der kommer tog. Nej, det tror jeg så ikke, der gør. Jeg tager bare den her, så sletter vi toget, og så spawner jeg det selv. Og skriv i kommentaren, hvis I vil se noget andet. Nogle gange laver jeg engelske videoer, nogle gange laver jeg danske. Så, nå. Jeg pauser lige. Eller, jeg pauser ikke lige helt endnu, men jeg kommer til at pause. Nå. Så er masse tog, der jeg skulle også overveje, om jeg skulle købe. Jeg skulle også lige bare hente nogle ting til sådan. Inden for det der creator ting længere, hvor man kan. Nej, det var det forkerte. Vi går lige ud og laver noget. Nå. Godt, det her er en creators club, hedder det. Vi laver lige noget sådan. YT kalder vi den. Godt, det vi gør. Skal vi finde den væk som væk? Ja, det var så ikke lidt, jeg var egentlig. Den har jeg havde. Nej, det var så ikke lige den der mening. Skifter den bare lige. Eller vi skifter den ikke lige helt. Men jeg har også downloadet en, der hedder Mad. Det tror jeg, hvad den har så. Nej, det er heller ikke den. Jeg fandt ellers en sindssygt god en. Så det er ikke den Det var heller ikke den. Oh my god, kan jeg overhovedet finde den? Jeg leder efter. Eller hvad? Det er green cargo, men så kommer den. Den er så ikke så meget grøn. Det ved jeg godt. Nogen er heller ikke. Men jeg leder efter en, jeg downloadede i går, og jeg kan slet ikke finde den. Jo, der kom den. Så den her, det var den bagerste. Nå, det var så lige den. Nej, det var heldigvis ikke. Så den forreste. Jeg tror jeg, det er den her. Yes, det var det. Godt nu. Godt, så... Jo, det var også lige det, jeg gad at spawn. Men ikke lige endnu. Okay, jeg pauser lige indtil jeg er helt færdig med det her. Jeg er blevet færdig med det nu, men I kan først se det, når vi er inde i spillet. Eller vi skal bare først køre tog hen til en station, og så spawner vi den. Så vi tager bare den her, den her, den her vi skal tage, fordi jeg ved, den standser der.
Ja, det her tog her, eller det forreste der, det har jeg sgu også, det park har jeg sgu også overvejet at købe. Jeg synes, det tog det meget pænt. Pausen så helt den. Vi er inde nu. Fordi før jeg må køre, så kommer den nok ikke gennemkøre en tog. Jeg ved ikke, om det er det, jeg tror, det er. Det var det. Fordi jeg skal vende på den. Det er sgu en lækker whirlpool, der kommer her. Jeg må køre nu. Jeg regner med den der stop her. Venter lige. Så nu burde jeg gerne køre. Den er ikke engang på der, hvor jeg skal køre. Hvorfor må jeg så ikke køre? Okay, jeg pauser lige indtil jeg må køre. Vi må stadig ikke køre. Ja, du forstår ikke, der er heller ikke nogen tog, der holder sådan også. Men det er nok fordi, jeg kommer ikke gennemkøre en tog. Det eneste dårlige, der skulle komme, det er det her. Okay, jeg holder den efter tog på gælder. Nu tror jeg ved hvorfor. Ja, så vi må køre. Døren er lidt låst. Jeg holder ikke lige farten for meget.
Det er fordi, i beskrivelsen, så lægger jeg lige et link ind til en af mine gode venner, som også laver videoer, eller ikke laver nogle videoer på nu. De har lavet en ny kanal. Så det må jeg også gerne lige gå ind og abonnere til. Undskyld, jeg ikke har postet i meget lang tid. Fordi jeg har været ude og finde videoer til alle mine shorts. Jeg har faktisk for mange views, så jeg kan faktisk godt lide at se det. Jeg har også en TikTok-kanal, der hedder fuldstændig samme som her. Jeg har også lagt nogle af de samme videoer. Så lige det der, jeg skal. Det var det. Nå. Ja. Det var også ærgerligt. Det gør jeg lige så meget hurtigt. Pause lige hurtigt. Jeg kan sige det, men det har bare lige været en video, fordi den er sgu for lang nu, så jeg laver en video lige efter den her lægger den ud. Men jeg lægger også hans kanal i beskrivelsen, så ses i næste video. Ses.